Jeg synes, det er ekstremt vigtigt, at børn og unge får medbestemmelse i skolen. Hvert år holder UNICEF et børnetopmøde. Her deltager 300 børn og unge fra landets rettighedsskoler. Jeg synes, det er vigtigt med børnetopmødet, fordi at vi kommer ud med vores meninger, og vi lærer om andre børns meninger i hele landet. Du sidder ikke bare på en stol og keder dig hele dagen nærmest, og bare venter på, at det bliver for rigtigt her. Temaet til vores topmøde er medbestemmelse i skolen. Eleverne udvikler anbefalinger, som de så tager med videre til deres egne skoler. De voksne deler erfaringer og får inspiration til elevinddragelse. Og faktisk så oplever 60% af eleverne ude i skolen sjældent eller aldrig at blive spurgt om, hvad de så tænker sig at lære om i skolen. Hvis vi ikke er med til at bestemme, hvad der skal laves i skolen, så kan det være, at vi bliver ikke lige så motiveret, og så sidder vi bare og keder os. Jeg vil sådan en for børn og unge med, kan måske få en frisk perspektiv. Det bliver med at snakke om, hvad der skal ske i 2030, der skal ske noget nu. Ellers skal vi ikke være hos Kina. Rapperen Monte Carlo forvandler elevernes perspektiver til en rap. Sig, ingen er for ung til at have en mening. Vi er sammenlagt cirka i skole i 12.000 timer, og det er virkelig lang tid, hvis vi ikke har noget indflydelse. Fordi det er jo vigtigt, at man er motiveret i skolen, og det er man jo ved, at der er medbestemmelse.